Tæt på, okay. Okay, hvad med mere kommentator? Nej, ikke der er så kommet. Ikke for det. Dårlig, men faktisk er det. Vi gav det stil! Han spillede nok i klubben. Spiller du i klubben? Jeg spiller ikke så meget. James Dance. En, der ikke har en PlayStation. En, der ikke har en PlayStation. Michael og han er bedre. Nå, har du ikke en PlayStation? Michael, jeg føler, at jeg ikke har PlayStation. Jeg skal ikke ordentligt god til at spille. Nej, ikke fordi jeg er så god. De er sand. Jeg er dårlig. Okay, så skal du sige det han. Selvom han er ikke der. Han Det har er ordentligt mærkeligt at spille på din spil. Chicken Hunters. Ja, det er giver til forkontroller. Chicken Hunters. Nej, men ikke på den onde måde. Jeg kan da ikke rigtig tage det. Afshot, afshot. Hvor lang tid er det kamp? 3 minutter. 6 minutter. det ikke 3. Hver halvleg. Det er 6 minutter hver. Yes, afshot. 6, 12, 18, 24, 32, 40, 48, 54, 64, 64, og 72. Det kommer til at